Assalamu alaikum. Hej igen. Vi skal læse videre sammen. Vi er kommet til vers 94 i Josefs kapitel. Og det lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Idhabu bi qamisi hadha, fa alquhu ala wajhi abi, ya'ti basiran, wa atuni bi ahlikum ajma'in. Gå med denne min skjorte, og læg den foran min fader, så vil han vide alt, og kom til mig med hele jeres familie. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. وإفتى أت كاروانين var brudt op, sagde deres fader, hvis det ikke var, at I ville mene, jeg har uret, ville jeg sige, at jeg ligesom sporer lugten af Josef i luften. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. De svarede, ved Allah, du befinder dig sandelig endnu i din gamle fejltagelse. فَلَمَّا أَنْ جَاءَ الْبَشِيرُ أَلْقَاهُ عَلَى وَجْهِهِ فَارْتَدَّ بَصِيرًا قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Men da budbringeren nu kom, lagde han skjorten foran ham, og da vidste han det med sikkerhed. Han sagde, har jeg ikke sagt jer, at jeg visselig vidste fra Allah, hvad I ikke vidste? Qalu ya abana, istaghfir lana dunubana, inna kunna khati'in. De sagde, o vor fader, bed for os, Allah, om tilgivelse for vores synder, til vi har sandelig været synder. Qala, sawfa astaghfiru lakum rabbi, innahu huwal ghafurur rahim. Han sagde, jeg vil visselig bede min herre om tilgivelse for jer. Han er sandelig den tilgivende, den barmhjertige. Det var det. På gensyn.